ny lækker serie her fra Herschel. Serien hedder Liberty. Det er sådan lidt en luksusserie. Taskerne har rigtig mange små fine detaljer. Start med den lille skuldertaske her, crossover taske. Den hedder Talia, og den rummer 2 liter. Der har skulderstroppen sidder fast her bag på tasken. Den kan klikkes af, hvis man vil have tasken løs. Den har en lille lynlåslomme nede i tasken, og en lille lynlåslomme her foran. Skuldertasken herover hedder Yara. Den rummer 25 liter. Den har fine, lækre læderdetaljer her, hvor stropperne sidder fast på tasken. Lynlåsene i de her modeller er sådan lidt ekstra kraftige og skinnende. Selve den her, man lyner med, er helt også blank og ekstra kraftig. Foran på taskerne har den her også en lang lynlåslomme. Og nede i tasken er der en lynlåslomme indeni, og på den anden side 2 elastiklommer. Nede i skuldertasken her er der sådan en lille toilettaske, som kan klippes af og på. Den store herover er weekendtasken. Den model hedder Maria. Den har læderdetaljer her på håndtagene, meget meget lækre. Hernede på siden af spidsen her ligesom klipset ned i en knap, der kan åbnes, hvis man vil have den åben, men den giver den det her firkantede flotte look. Lynlåsene er ligeledes de der kraftige, skinnende og ekstra tykke, man lyner med. Foran på tasken også en lang lynlåslomme, der ligger toilettasken på hernede i og kan klipses af og på. Og bag på tasken har den en åben lomme, som kan lynes op nede i bunden, hvis man har brug for at have den støttende på en kuffert. Nede i tasken ligger den lækre brede skulderstrop, som klipses på heroppe i toppen på de 2 ringe her. Meget, meget lækker serie. Fås i flere farver. Se udvalget på Just Cool.